Jeg ved ikke, om jeg har klaret mig godt. Den første gang, du møder den her test, er det en udskillelsesprøve. Efterfølgende er det faktisk en forudsætning for ansættelsen. Godmorgen og velkommen til Forsvarsrekrutteringen. Jeg hedder Michael, jeg er chefsergent, og jeg er sagsbehandler på jeres område herude. Vi tager lige et navneoverbrug, så jeg har styr på, hvem der er kommet. Første sektion er en undersøgelse af en ansøgers kognitive kapacitet. Logisk tænkning og alt sådan nogle ting, det er det, vi tester i den første sektion. Efterfølgende af den, så har vi en fysisk test. Det var hårdt at tage en kort test og så efterfølgende en løbetur. Og det var i højt solskin, så der var sved på. Dag 2 på anden sektion består af, man starter med en planningsopgave. Man får en ny, kompleks problemstilling, som man så skal løse som en del af en gruppe. Og så vil der være en lægeundersøgelse og et individuelt psykologinterview. Vi kom ind en håndfuld stykker, 10 stykker hver tog. Som har været op til anden selektion før dumpet det fysiske, som kom ind på et hold, der var til almindelig anden selektion. Så det var helt fra starten af, det var alle koreøvelser og forklaring og skiftevis i par. Så ud og varme op i 8 minutter, og så løbe de her 12 minutter, så hurtigt man nu kunne efterfølgende. Altså i forhold til sidste gang, hvor jeg var sådan, altså jeg var virkelig frustreret over, at det var 7 sekunder på en sidebro, jeg manglede. Og der har jeg, det har klart psyket mig hele ugen. Jeg har også brugt, tror jeg, frustrationen, fordi jeg tænkte, jeg skulle fandme ikke. Hvis jeg skulle gå ned på noget, så var det psykologen, der skulle dømme mig ude, eller det var lægen, der skulle dømme mig ude på den brækkede ryg. Så har jeg sørget for at tage nogle ikke-statiske øvelser de resterende dage. Og så har jeg droppet alt, hvad der hed fest i weekenden, og ingen alkohol. Så jeg har ligesom prøvet at holde mig på dydens smalle vej, til lige at kunne præstere nu her. Så jeg skal hjem og have en kold øl.